Mit navn er Helle Helle, og jeg vil gerne tale om novellen Film. Film er en novelle, hvor jeg prøver at vise folk, hvordan egoisme og hvordan ensomhed ligesom kan påvirke ind i den i sådan en grad, at man prøver med egoisme. Og hvordan det ligesom påvirker ens sociale funktion, hvordan man ligesom agerer ude i offentligheden. Og det er den her film et bevis på, hvor der ligesom er en dreng, som en ven og en dreng, som er en biograf og skal se en film, og der er en kvinde, der dejser om, og der er ikke nogen rigtig agerer. Eller den her dreng her, som noget kunne tyde på, er ret ensom, og han ved ikke rigtig, hvad han skal gøre. Han sidder bare og laver alt muligt andet, end ligesom at tage sig af problemet. Han er ligesom blevet sat ud af sin sociale funktion. Han begriber ikke rigtig her, hvad der sker. Han, den her enkle, forholdsvis enkle håndtrækning, det må være, bliver tilnærmelsesvis en uhåndgribelig. Det bliver i hvert fald uoverkommelig for den her fyr. Og han trækker ligesom vennen med ned i det her hul her. Den her egoismehul, hvor den her dreng, eller drengen, som så har den her ven, som er egoist, prøver ligesom at komme ud af det her. Og det lykkedes også for ham, men det er ligesom et bevis på det, hvordan ensomhed og egoisme, det påvirker ens sociale funktion, og hvordan man ligesom agerer i det offentlige rum. Ja, jeg kan ikke tænke. Det er lidt tomt.